Sommerhuset er et betydningsfuldt sted og betegnes af mange som deres andet hjem. Og det gør også, at for nogen så smitter det af på kirken der, at den kommer til at være lige så vigtig, eller måske endda vigtigere for dem, end den kirke, der er derhjemme. Derfor gik Viborg Stift sammen med Ribe og Aalborg om at få dannet sig et overblik over, hvordan kirken har det i sommerlandet. Vi havde en fornemmelse af, at det foregår rigtig meget i sommerlandet, og det vil vi gerne have dokumentation for. Det har vi fået nu med rapporten. Vi har faktisk glædet os til i dag i cirka et år. At der faktisk er en masse forventninger hos sommergæsterne, men også at der er en utrolig kreativitet i sommerlandet. Og at det møde, der sker mellem kirke og folk, når man er i sommerlandet, det er helt unikt. Antropolog Marianne Hovmøller Jørgensen har rejst rundt i sommerlandet og snakket med sommergæster og ansatte ved kirken. Det har været så spændende, vil jeg sige. Jeg har mødt så mange forskellige mennesker og blevet klogere på både sommerhus og på folkekirke og på relationer derimellem, altså sådan et tilhørsforhold. Det har været rigtig spændende. En af de steder, hvor der er mange gæster om sommeren, er på øen Fur. Jamen det siger sig selv, når vi måske har i løbet af sommeren 100.000-200.000 turister, så er der jo nogen, der kommer i kirken. Og de, heldigvis så kommer de også til højmesse. Og det er jo dejligt, når vi så kan se, at der sætter 5, 10, 15, som ikke nødvendigvis eller normalt kommer i vores kirke. Og så kan man jo se, at det kan være tyskere, det kan være englænder, men hovedsageligt tyskere kommer jo meget flittigt i kirken. Og det er dejligt. De er glade for det. Langt de fleste steder er de rigtig glade for de her ekstra mennesker, det her ekstra møde også. Altså, der var en, der sagde, at vi får hele verden ind her i mit sogn. I Harboøre har mange af de gæster, der er kommet for at besøge kirken, fået et særligt tilnavn. Gravstedsturister. Nogle turister, de kommer jo simpelthen bare forbi ved et tilfælde. Andre turister, de er for eksempel interesseret i kirke- og vækkelseshistorien. Og så kommer de for at se drukneulykken fra 1893, som jo skaffede overskrifter, som var baggrunden for Kristeligt Dagblad, som nogen de har læst om. Og så kommer de for at kigge på den her ulykke for eksempel. Rejsen rundt i sommerlandet har budt på mange overraskelser for Marianne Hovmøller Jørgensen. Det overraskede mig for eksempel, at der er mange af sommerlandspræsterne, jeg har snakket med, som holder konfirmation for sommergæster. Det tænkte jeg ikke kunne passe. Altså sådan, og det har jeg også oplevet, når jeg har snakket med mine kollegaer om det. Det er også noget, der har overrasket dem. Når vi taler om de demografiske udvikling, så handler det altid om at flytte præster og flytte andre fra landsognene eller fra sommerlandet ind til de store byer. Men her er der faktisk en bevægelse, som man godt kunne overveje, at det skulle gå den anden vej. Rapporten er udarbejdet af Folkekirkens Uddannelses- og Videnscenter, og har givet dokumentation for vigtigheden af kirken i sommerlandet. Rapporten kan vi bruge til dels som et inspirationskatalog til andre sogne, til andre præster rundt omkring, ikke bare i vores stifter, men faktisk i hele landet. Og derudover kan vi jo bruge det til også den her dokumentation af en kirke, der faktisk er, hvor mennesker også er i dag.